Det jeg savner mest, er at røre ved den. Følelsen af at holde den i hånden er helt ubeskrivelig. Til hverdag spiller jeg nok for meget på den. Jeg kan næsten ikke forestille mig et liv uden den. Jeg ved godt, at det er en lille smule mærkeligt, men jeg kan godt lide at gnide mod min kind, når den er blevet dejlig varm. Første tid uden den er lidt hård, men jeg ved, at når jeg får den i hånden igen, det bliver en helt fantastisk følelse. Vi savner alle sammen vores mobiltelefoner. Så hvis I har en kontaktgruppe her,